Så er vi tilbage igen, og vi skal lige herinde. Og det vi godt kan bruge, det er... Har vi kun en af den? Okay. Men vi skal i hvert fald have ordnet nogle ting, før vi egentlig kan gøre noget. Vi skal lære at fiske. Det går vi så i gang med. Hvad siger chefen nu? Okay, det er nok det, jeg skal sørge for at holde øje med. Nå, jeg kan ikke tage så mange mad ind med. Men lad os gå i gang. Så vi skal på fisketur. Vi skal se hvor vi egentlig kan fiske henne. Jeg tror ikke vi kan fiske her. Jeg tror vi skal... Jeg tror, vi skal herover af. Jeg er ikke helt sikker. Den vej skal vi i hvert fald ikke hen. Det er bare det, man skal huske, hvor man skal gå hen. Det er et stykke tid siden, jeg sidst har spillet det. Her. Og det er de der katte også. Dem skal man i hvert fald ikke slå tilbage. Men ikke her. Det ligner det... Jeg synes, det ligner, det plejer at være her. Eller så er det bare mig. Det kan godt være, at det er bare mig. Måske skal vi herhen, nummer 11 og 12. Ja, det er her. Og hvad var det, jeg skulle have? En sushi-fisk? Jeg tror, det er her, vi skal have fat i den. Nej! Skal jeg virkelig? Nej. Jeg har ikke tid til det her. Shit! Den.
Jeg troede ikke, jeg skulle op imod den her nu. Væk! Hej. Undskyld forstyrrelsen. Ej. Ikke hvad det. Det går ikke så godt, det går ikke så godt, det går ikke så godt. Væk. Gå nu væk. Hvor er du? Stak den af. Nej, altså. Jeg overså den. Pis. Det var dumt, det var dumt. Åh, det er simpelthen fordi det er derfor. Kom her, din. Hvis du vil komme. Dyk nu. Det var noget, jeg ikke havde lige regnet med, jeg vil lave i den her video. Når det sker noget, så må der være noget specielt. Ej, det kan ikke kun være sten. Kom nu. Okay, der er det bare, der kun så. Nå, vi skal fiske. Så. Kom nu. Ah, det var ikke lige dig, jeg skulle fange næste igen. Kom så. Sushi fisk. Kom så. Ej, det var jeg langsom. Ej, det var jeg for hurtigt, hedder det. Kom nu. Kom så. Sushifisk. Yes, og hvor mange skulle vi egentlig have dem? Kun én, ved du hvad? Så lad os hurtigt komme afsted. Hvad? For jeg vil ikke bruge mere af den her mørke, dystrede jungle her. Bare så hurtigt som muligt. Men jeg klarer mig af den der Bullfango. Jeg tror nok den hedder en Bullfango. Den kommer vi nok også til at møde og skal besejre for at opklare nogle missioner, men ikke så tidligt, synes jeg ikke, men jeg klarede mig da godt i hvert fald i den her runde her, som ikke var meningen, jeg skulle have været med i den her video. Men det kunne man ikke vide, fordi de dukker jo bare op, når det passer ind. Så nu kan jeg slappe lidt af her.
her kan vi godt bruge i fremtiden. Jeg må ikke besejre en kukuskæl. Jeg får bare sådan en random noget. Og det fik jeg også 100 af. Jeg burde have 150 for at besejre den der Bull Fango. Jeg fik 20 af. Det var ikke så meget. Men tak fordi I vil se den her, og vi skal videre i den næste opgave.